Velkommen til gruppe 4's videoopgave. Vi har fået til opgave at lave to klasser, hvor den ene klasse hedder Book, og den anden hedder Library. Og så skal vi så tilføje de her bøger til Library-klassen. Derefter så skal vi så lave et for loop og et for each loop, som printer titlerne på bøgerne. Hvis vi starter med at kigge i Book-klassen, så kan vi se, at vi har tre felter, som der bliver sat, hvis man opretter et objekt af dem. Hvorefter vi har en get metode og en set metode, som tilgår felterne. Hvis vi går ind i library klassen, så har vi på oven importeret util, så vi blandt andet kan oprette et array. Og også i library klassen har vi tre felter. Nedenunder det der har vi en array list, som vi initialiserer, som vi skal bruge senere hen. Også til library-klassen, der har vi set-metoder og get-metoder, så vi kan tilgå felterne og se, hvad der sker. Nede i vores metoder til at tilføje bøgerne, det har vi her. Den hedder add books. Og der starter vi med at tilgå book-klassen, og så giver vi den et navn. Og så siger vi, at den skal lave et nyt objekt af book-klassen. Og så udfylder vi parametrene, de her tre parametre, der er bare over i book-klassen. Når vi har gjort det, så tilføjer vi dem til vores liste, som hedder AL, og så er de tilføjet til arraylisten. Hvis vi kigger på en af vores print metoder, som er en for each lykke, der starter vi med at sige, for hver book objekt i listen, i den her midlertidige liste vi opretter, som der er i vores array, der skal den printe titlen, og så der skal den printe titlen på bogen, på objektet. Hvis vi prøver en gang at lave en forlykke også, så siger vi til at starte med for, sætter parametre på, og i det tilfælde der vil vi gerne bruge en iterator til at gå igennem listen. Så vi skriver iterator og book, fordi det er vores book-klasse, som vi gerne vil initialisere til iterator. Så skriver vi iterator igen. For nu vil vi gerne have den til at køre igennem den her liste. Sådan der. For at det her det skal fungere ordentligt, så skal vi bruge noget, der hedder has next. Sådan der. Og det betyder egentlig bare, at den bliver ved med at gå videre til det næste objekt, hvis der er noget. Hvis der er et objekt med. Inde i vores loop, der skal vi lige sætte den til, at hvis der er et objekt mere, så går den til det. Og det gør man ved at sætte book og så get object, det er egentlig bare et navn. Men det der er interessant, det er at man bruger iteratoren her inde i vores forlykke på den her måde. Så ovenfor der skriver vi, at iteratoren has next, altså hvis der er et objekt mere, så går den til det. Og herinde der siger vi så, at for hvert objekt som den har, eller den går til, der skal den printe title ligesom vi havde i den anden lykke. Så compiler vi. Og så kan vi lige hurtigt teste tingene. Nyt objekt. Vi tilføjer bøger. Vi printer. Det virker. Vi prøver også at printe den anden. Og der kan vi se, at den står også her. Det virker også. Så alt i alt så må man sige, at begge lykker virker, og opgaven er løst. Tak fordi I kiggede med.